Søens økologi af Mette, Mathias og Mathilde. Sekundær forurening. Her tales om forurening med næringssalte. Næringssaltene giver ophav til opblomstring af alger med deraf følgende iltsvingninger dag og nat. Mange af algerne vil gå til grunde på grund af lysmangel, efterfulgt af en heftig nedbrydning på bunden. Nedbrydningsprocessen foregår under kraftig respiration, som ved den primære forurening. Iltindholdet i f.eks. en sø falder dermed som under den primære forurening. Næringssalte gør, at algerne kan vokse i et vist omfang, at de kommer til at spærre for alt lys til søen. På denne måde vil det kvæle alt liv nede i søen, og søen vil dø. Når der kommer ekstra næringssalte i en sø, vil algerne blive forøget, og algerne kommer til sidst til at dække for hinanden. Abiotiske faktorer. Biotopen er et område, der har et ensartet miljø som kendetegn ved et helt sæt af geologiske, geografiske, jordbundsmæssige og klimatologiske rammer, der kaldes de abiotiske faktorer, som følgende er. Vand er på samme tid et nødvendigt stof for alt liv og et levested. Luft indeholder ilt og kuldioxid, som bruges af levende væsener, men det er også et medium, der gør spredning af spor og pollen mulig. Jordbunden er et næringskilde, men også et levested, der understøtter levende væseners udvikling. Temperatur bør ikke overskride visse over- og undergrænser, selvom varme også er væsentlig for nogle organismer. Lys muliggør fotosyntesen og dermed hele biotopens energiomsætning. De biotiske faktorer. De biotiske faktorer er de faktorer i biotopen, som skyldes de levende væsener. Plantesamfundene udnytter abiotiske faktorer som lys, vand og CO2 og skaber nettoprimærproduktion. Dyresamfundene udnytter plante- eller dyreføde og skaber nye led i fødekæden. Nedbrydningssamfundene udnytter døde dyr og planter samt rester af de levende og sætter stofferne i omløb igen. Fødekæderne skaber balance mellem de trofiske niveauer. Indvandring giver forstyrrelse af de nicher, som arterne er tilpasset. Uddøden giver plads til, at andre arter kan overtage de nicher, som er blevet ledige. Energiflow. Brutto og netto. Primærproduktion. Hvad er fælles? Primærproduktion er den produktion, også kaldet plantevækst. Primærproduktion er en forudsætning for produktion hos alle andre organismer. Det første led i fødekæden, dernæst kommer første konsumenter osv. Ved autotrof forstås, at organismen er selvernæret. Den er i stand til at ombygge organisk stof ud fra uorganiske stoffer, vand, næringssalte og energi. Den vækst, som sker hos planterne, kaldes nettoproduktion. Det er bruttoproduktionen, den totale mængde opbygget glukose under fotosyntesen, fratrukket den mængde glukose, som forbruges under deres respiration. Ud fra kendskabet til fotosyntesen ved vi, at glukosen og ilt produceres samtidig i forhold 1:6. Så i kraft af, at vi kan måle iltindhold, kan vi teoretisk dermed også fastslå, at der er sket en ændring i mængden af glukose. Dog kan man ikke i naturen bruge denne regel. I det der er andre konsumenter til stede som bakterier og zooplankton, kan man ikke gå ud fra mængde af produceret glukose og ilt er parallel. Altså kan det godt være sket en tilvækst, uden at iltindhold nødvendigvis undertrykker dette. Fødenettet. Det er, når man har en fødekæde, hvor et dyr bliver spist af et andet, men når et dyr bliver spist af to forskellige arter, deler fødekæden sig i to, og nu kan man kalde det et fødenet. Eventuelt kan du se et eksempel på billedet. Springlag. En lagdeling er det, der sker i vandet i løbet af sommeren. Vandet er tungere, jo koldere det er, og tungest ved 4 grader. Det vil sige, når de øverste vandlag opvarmes af solen, sker der en lagdeling, således at næringssaltene bliver i de nedre lag, mens ilten, der jo produceres af algerne i de øvre lag, bliver i toppen. Resultatet bliver en skæv deling af ilt og næringssalte. Bliver i de nedre lag, mens ilten, der jo produceres af algerne i de øvre lag, bliver i toppen. Resultatet bliver en skæv deling af ilt og næringssalte. I foråret og efteråret har vi de kraftige vinde, hvor lagdeling på grund af omrøring forsvinder,
og ild og næringssalte fordeles jævnt ind. Klimaet ændrer sig efter årstiderne, f.eks. ligesom det med springet. Et økosystem bruges til at beskrive et komplet miljø i naturen med alle levende organismer og ikke levende elementer. Det første grundprincip i økologi er, at hver levende organisme har et løbende og vedvarende forhold til et hver andet element, der indgår i dens miljø. Derfor er det afgørende at se alle økologiske forhold som led i systemers udvikling.